Aquele enfim, o er på YouTube lige med det samme. Når jeg får tid til det, så nu ved I det, og det er bare så I ved. Senere, hvis der andre, der skal kopiere deres CV. Har I mistet rumskibet? Der må være en eller anden teknisk funktionsfejl. Når popcorn brænder på, er det en teknisk funktionsfejl. Er en katastrofe til en milliard! Det var helt nøjagtigt. På den anden side, hvis de ikke kommer tilbage, sparer vi 5.000 til kage og balloner. Vi har jo vores fejlsikring automatisk genstart efter 24 timer. Jeg får disse panser hjem. Ellers er bevilgningerne... Ned til sidste skilling. I vil ikke engang få råd til lobbyindlæg. Helt uhyre. Husk den. Uden Jens Lyne. Åh, jeg er vild med Jens Lyne. Hvem er Jens Lyne? Åh, forbindelse der røget.